skandaler og familiefejder og dolke i ryggen. Det har altså ikke været kedeligt at dække Partiet Front National i al den tid, jeg kan huske. Det hele det begyndte med ham her, en ung Jean-Marie Le Pen tilbage i 1972. Jean-Marie Le Pen er kendt for mange meget forskellige ting. For eksempel at han dansede ballet som barn, at han har glasøje, og så at han har kaldt Holocaust for en parentes i historien om 2. verdenskrig. Que les chambres à gaz étaient un détail de l'histoire de la guerre mondiale. Og så har han altså også et temperament, der er vildere end de flestes franskmænd. For eksempel så fik Jean-Marie Le Pen tilbage i 90'erne en dom for vold og en bøde på 8.000 franc for at overfalde en kvindelig socialistisk politiker. I 2011 der overtager Jean-Maries datter Marine så sin fars parti. Hun vender sig mod ham blandt andet på grund af det med Holocaust og får ham faktisk ekskluderet af partiet. Papa Le Pen og datter Le Pen de blev uvenner, for nu at sige det mildt. Sagen den endte i retten. Og selvom Marine er træt af det, så har Jean-Marie altså fået rettens ord for, at han godt må kalde sig for ærespræsident for hendes parti. France, vive la vie! Vive la victoire! Marine Le Pen, hun gør Front National lidt mere mainstream. Men ikke uden at rode sig ud i et par skandaler en gang imellem. For eksempel så erklærede hun for et par uger siden, at Frankrig ikke skal undskylde for, at 13.000 jøder de blev deporteret til Auschwitz under 2. verdenskrig. La France n'est pas responsable du Vendée. Voilà. Så blev der ballade. Og så er der lige anklagerne om EU-svindel. Nogle af hendes kampagneansatte de bliver beskyldt for at have fået løn for ikke eksisterende jobs i Europaparlamentet. Men uanset hvad, så har Marine Le Pen altså stor opbakning blandt det franske folk. Faktisk så har hun altså en reel chance for at blive Frankrigs næste, og i så fald første kvindelige præsident.